Hej alle sammen. Mit navn det er Tareth. Jeg laver insane content på Twitch. Twitch.tv/Tareth2050. Og på min kanal, der spiller vi exceptionelt meget Escape from Tarkov. Og der har været rigtig mange folk, som for tiden har spurgt mig om, hvad Escape from Tarkov er. Hvad Escape from Tarkov, hvad det går ud på. Hvad det er for en slags spil. Og hvad det er, der gør det så interessant, fordi at når folk de kommer ind på kanalen og kigger, jamen så bliver de altid, de bliver positivt overrasket, og de synes, det ser super fedt ud, de synes, det ser super godt ud, de synes, at, og så, jamen altså, det er alverdens ting og sager. Så nu vil jeg lige lave en lille video, en lille summary af, hvad det er, Tarkov egentlig er, hvad det går ud på, hvad det er, man skal, hvad det er, man gør, hvad det er, som nybegynder er den meget let at lige at finde ud af, hvad det er, at man kan bruge den her info til. Jeg kommer til at gå rundt med hvilket, altså hvad spillet handler om i sin helhed, hvad extractions er, hvad for noget gear man skal bruge, hvad der er godt gear, hvad for nogle maps der er, hvad de forskellige maps er, hvad forskellen er på en PMC og en SCAF, og så vil jeg fortælle jer lidt om hvad det hele går ud på, så folkens sæt sig tilbage, skænk en glas cola, og så gå lige ind og follow min Twitch kanal på twitch.tv/terrorist2050. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang, så stay tuned, man! Så, Escape from Tarkov i sin helhed. Hvordan kan man sætte det nemmest? Den nemmeste måde, jeg nok kan fortælle jer, hvordan spillet det skal registreres på, er at det er et FPS-spil. Det er et militært, hardcore militær combat simulator. Det vil sige, at det er ultra-realistisk, det er super hardcore, altså vi snakker et skud til hovedet, så dør du. Du har flere forskellige dele på din krop, du skal heal. Det er bare super-realistisk spil, altså vi snakker om, at du skal tjekke dit magasin. Der er ikke nogen steder, hvor du står på, hvor mange kugler du har tilbage i dit magasin. Altså det handler om, at du virkelig selv skal holde øje med dine ting. Dit liv skal du selv holde øje med. Du kan selvfølgelig gå ind og kigge på din karakter, hvor meget liv dine forskellige dele har, som arme og som ben og som hoved og thorax og så alle de andre ting, men man skal bruge, det er super realistisk spil, det er meget realistisk, så det er, altså, det er et MMO-spil med en global inventory, hvor du smider ting på din karakter, går ind i en map, som I kan se her, så er der lidt forskellige maps, som hvis vi går ind på her, hvis du trykker på Escape from Tarkov, så vælger du din PMC eller din SCAF, hvilket vi kommer ind på her nærmere. Men så vælger man det map, som man skal ind på. For eksempel her, der er Woods, så har vi Factory her, så har vi Reserve her, Shoreline hernede, Customs osv. Så vælger du en map, du går ind på, og så går du ind og skyder andre folk, tager deres loot, og så skal du extracte. Det er ikke noget med, at man bare kan trykke disconnect hurtigt. Du skal ud, altså du skal ud af mappet, og det er der forskellige måder, man kan gøre på inde i spillet, som jeg vil vise dig her lidt senere. Men i sin helhed, Escape from Tarkov er et super realistisk, militær simulator, hvor det handler om, at du går ind på maps, finder det loot, du gerne vil have, skyder andre folk, skyder andre bots, andre AIs, hvad man vil sige, går ind og looter, ja, og så prøver at udvide sin globale inventar, og ja, og så gør den super fed, og så, ja, en masse god PvP, en masse andre gode ting, det er sådan i sin helhed, hvad Tarkov det går ud på, sælge ting på markedet. Når du går ind på maps, så får du ting selvfølgelig og finder ting, og så kan du sælge de ting, som du så har fået ind på de forskellige markeder, der er. Så, men yes, det er sådan i helheden, folkens, hvad Tarkov det går ud på. Som jeg plejer at sige, at Escape from Tarkov, det er DayZ bare på steroider, uden zombier, mere eller mindre. Mapsene er lidt mindre, men ellers er det pretty much the same, ikke? Så yes, så jeg tænker, at det er det, og så tager vi videre til næste. Folk de spørger tit, hvor mange maps der så er. Når jeg siger, at man går ind i de forskellige verdener, der er i Escape from Tarkov, så spørger folk tit, jamen, hvor mange maps er der så? Hvor mange maps er der planlagt? Hvornår kommer der nye maps og så videre? Og det vil jeg så lige svare på nu. Altså, indtil videre så har vi det map, der hedder Shoreline. Så har vi Reserve. Så har vi Factory. Woods. Customs. Interchange. Og Lab. Så vi vil sige, at vi har en 6-7 maps. Nu kan vi lige tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maps har vi.
Den næste map, som bliver åbnet i point 13, hvilket er den næste patch, hvor der kommer helt nyt map, det bliver Streets of Tarkov, som bliver et helt nyt map, som vi alle sammen kommer til at prøve. Der er 7 maps, og så bliver det åbnet lige så stille og roligt for hver store vibe. Altså når der kommer en kæmpe ny patch, en major patch, som de fleste folk vil kalde den, jamen så bliver der for det meste også altid åbnet en ny bane. Eller bane, eller verden, eller hvad I vil kalde det for. Jeg plejer at kalde det verdener eller baner, for der er jo forskellige verdener, vil jeg sige, på en eller anden sjov måde. Men ved hver ny kæmpe major patch, der kommer der til et nyt map. Fremtidsmæssigt, der er dem, der har købt den edition, der hedder Edge of Darkness, hvilket er den helt store version for 1000 kroner, danske kroner. Der vil alle fremtidige DLC'er og alt andet, det vil blive gratis til dig. Hvis du så ikke er Edge of Darkness owner, så vil det sige, at du selv skal købe videre med DLC-passes og så videre for nye maps og så videre. Men det vil vi ved indtil videre. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at foregå, men det vil vi ved af info indtil videre. Men til at starte med, nu i point 12, der har vi 7 maps. Et af mapsene som lab her, det kræver lidt ekstra for at komme ind. Det kræver, at du køber et Labs Terra Keycard for 200.000 rubler. Hvilket er en god chat penge, men en chat penge, man kan få hurtigt tilbage, hvis du har spillet lidt længe. Så, men det er det eneste, det kræver. Labs, det er super hardcore. Altså hvis vi har middelklasserne, som hedder Interchange, Customs osv., eller ikke middelklasserne, men de normale maps, så kommer Labs lige ovenover der, og lige er lidt mere hård ved dig. Så det er helt sikkert et af de lidt svære maps. I Escape from Tarkov, der har vi Raiders, eller det har vi ikke, vi har Traders, hedder det. Og hos Tradersne, der kan man købe forskellige ting. Du har til at starte med, så kan du se, at vi har 4 her, og så har vi 4 her, det giver 8. Walla walla. Det er skide godt med matematik, med strategi til det I, til det O, til det I, til det I, til det T, til det H. Men udover det, folkens, så har vi nogle forskellige trader her, som man kan bruge. Prepper. Han plejer at være sådan level 1. Altså alle traderne starter i level 1. Hvad man kan hos en trader, det er, at du kan tage dine ting, du kan sælge dine våben. Du kan se, at jeg kan smide våben ind. For eksempel Prepper her i det højeste level. Han giver 103.000 for min M4 her. Du kan sælge ting, du kan købe ting, som du mangler. Hvis du har brug for en silencer, så kan du købe en silencer hos ham. Den koster 23.000 rubler. Hvis man har brug, de forskellige trader, de giver forskellige ting. Therapist for eksempel, hun er meget healing. Hun er også god til at sælge ting til, som for eksempel bilbatterier. Altså alle mulige ting, som ikke er ammunition eller våben eller tøj eller hvad det er. Men sådan mere miscellaneous ting. Du ved, mad, altså halskæder, katte, løver, alle de der ting, du kan finde i de forskellige maps. Der er Therapist super god til at bare sælge til. Fens, han er sådan lidt mere crazy, ikke? Altså, han sælger ting. Han er sgu lidt weird, Fens. Altså, Fens skal I sgu ikke rigtig rode ved, udover når I skal begynde med den aller sidste quest i hele spillet. Så Fens, han er sgu lidt lige meget. Fens, han sælger ting, som for eksempel andre folk har solgt til Fens. Så hvis jeg sælger min Epsilon Case, som ligger her, til Fens, jamen så Fens, han sælger den videre til andre folk, så andre folk kan købe den. Men til gengæld, så tager han heller ikke så meget for det. Så du kan se her, en Epsilon Case, den er 268.000 værd for... Det var den så ikke, 2 millioner, tror jeg. Et eller andet af den stil i hvert fald. Nu bliver jeg lige helt forvirret. Så, men han giver ikke så meget for ting, som andre tradere for eksempel ville gøre. Så Fence, han er sgu lidt mere crazy. Skear, han er god til attachments. Han er også god til nogle mags og nogle bullets, som I kan se her. Men han er mest til attachments. Så hvis I har, hvis I er inde i et raid for eksempel, I finder nogle super fede attachments, jamen så i stedet for at sælge dem på flimarkedet, så bare sælg dem til Skear, fordi at Skear, han giver en god share penge for dem. Plus at samtidig med at han giver en god share penge for det, så leveler du ham også op mere og mere, jo mere du sælger til ham. Så det er super nice. Peacekeeper, the American, han har dollars, som han bruger. Han er det samme. De fleste af de trader her er de samme. Mechanic, han er også lidt weird, altså han har en Tetris hernede, som det er det, Mechanic er mest brugt til, det er, hvis du finder en Tetris in-game, jamen så barter du den om til en Bitcoin, for at få mere værdi ud af din,
dit fund. Men det er kun Tetris, hvis du finder det. Ragman, det er mere tøj, han har ikke mere hjelme, han har mere skudsikre veste, han har flere rigs og så videre. Altså, de fleste, altså dem man bruger mest af traderne, vil jeg sige personligt, og mange andre vil også sige det, det er nok Prepper, Therapist, Skier, Ragman og Mechanic. Det er de fem, du vil bruge allermest. Jager, level 3 Jager, han kan for eksempel sælge dig olie, eller fuel hedder det, til dit hideout, men det kommer vi også til. Men for det meste folk, så er det bare de fire, som bliver brugt allermest. Så Prepper, Therapist, Skier og Mechanic. Og hvis I lige skal have et hurtigt summary af, hvad der skal sælges til hvem, så vil jeg sige, at Skier, ham skal du sælge attachments til. Alle slags attachments. Prepper skal du sælge. Der skal du sælge alt det, som Skier han ikke vil have. Så for eksempel ammunition, max, andre attachments. Så hvis Skier ikke gider have attachmentsene, jamen så vil Prepper gerne have dem. Therapist, det er mere hvis du finder en CPU, et grafikkort. Grafikkort skal du til gengæld ikke lige sælge på til Therapist. Det skal du sælge til, hvad hedder, til på flimarkedet. Men hvis du finder halskæder, hvis du finder heste, hvis du finder CPU'er og relæer og så videre, jamen så sælg det til Therapist. Condensed milk. Det, altså, det er sådan nogle ting, mad og sådan noget der. Hvis det er, sælg det til Therapist, hvis du ikke ved, hvor det skal gå hen. Og så var det faktisk bare det. Jeg tænker, Ragman, han skal ikke rigtig have noget, han skal have tøj. Men altså, for det meste af folken, så gemmer man tøj. Altså, det er sjældent, du sælger en rig. Det er sjældent, du sælger en hjelm, og det er sjældent, du sælger en skudsikker bøs. Men hvis du gør, så sælg det til Ragman. Så, yes folkens, det var trader i sin helhed. Jeg tænker, at vi går videre til næste. Og ja. Som I kan se her, folkens, så er jeg nu på det, der hedder flea-markedet. Og det er the player-driven economy, altså det vil sige, at det er playersne i forskellige i verden, altså som dig og mig, som sælger på et stort auktionhus, hvor alle folk de kan købe indefra. Så hvis du står og mangler et eller andet lige nu her, eller du har et eller andet, som du gerne vil sælge, jamen så kan du sælge det herinde, i stedet for at du kan sælge det til de trader, som jeg viste dig før. Så for eksempel, hvis du står lige pludselig og mangler en ammo case, så skriver du ammo case herop, og så kommer der en ammo case frem. Og så folk, der har fundet ting ude i verden, de sælger så den ting til de forskellige priser. Du kan se, at den billigste ammo case, den går for 120.000 rubler. Og så er det super let. Så hvis du trykker på tandhjulet her, så kan du lave forskellige ting. Du kan remove bartering offers. Det betyder, at hvis jeg fjerner den, så kan du se, så kommer der de her sjove nogle i stedet for. Og så kan du se, hvad folk de gerne vil have for en ammo case i stedet for. Så hvis jeg trykker purchase her, så ham her, han vil gerne have en masse. Han vil gerne have en masse chokolader for en ammo case. Ham her for eksempel, han vil gerne have en masse bolts. Så du kan købe mange ting. Du kan købe en AK-47. 74 vil jeg hellere sige. AK-74 stock. Det er så et... du kan købe AK-74 max. Du kan købe en M4. Jeg skal lige ind på de rigtige ting her. Du kan købe våben. Nu kan jeg bare gøre sådan her i stedet for. Det er lidt lettere. Du kan købe våben her. Du kan købe en ersatz. Du kan købe VSS. Du kan købe Kalashnikovs, altså du kan købe super mange våben. Grunden til, at man ikke lige kan skrive AK-74 eller AK-47, det er fordi, at der er mange forskellige familiariteter i selve det våben, som du vil købe. Så det vil sige, at hvis du skal have en AK, jamen, så skal du være meget præcis med, hvordan det er, du staver til det. Hvis det er en AK, så er det AK-74, 47, eller hvordan det er. Der ligger mange ting i det. Det er et super, du kan se, altså det er super med alle attachments og alting, der kan passe på våbnet og så videre. Man skal være rigtig nøjagtig med de ting, man vil have. Men det lærer man stille og roligt hen ad vejen. Så flea-markedet er bare for at finde ting, sælge ting. For eksempel, som jeg sagde til dig før, grafikkortet, hvis du har et graphics card, dem skal du ikke sælge til Therapist, fordi Therapist, hun giver ikke nær så meget som... flea-market giver. Therapist, hun gav 46.000 for et grafikkort. Herinde går altså et grafikkort for 280.000 rubler. Så hvis du finder et grafikkort, så sælger du det altså herinde. Så flea-market, folkens, det er et auktionhus. Hvis I spiller meget World of Warcraft, andre spil, der minder om det, så ved I, hvordan en auktionhus fungerer. Og det er pretty much how it goes, man. So yes. Nu hvor vi er i trading,
og bartering og alle de andre ting, så har jeg en ting, som jeg super gerne lige vil sige, fordi det kan være vigtigt for jer at vide, for nye spillere, som bare hårder til sig med alverdens loot, altså hvis man finder en lille mælk, eller hvis man finder et eller andet, så er det meget godt at beholde tingene. Man skal nemlig ikke altid sælge til therapist, man skal ikke altid sælge til prepper, man skal heller ikke altid sælge til skier. Det du kan, det er, at du kan gå ind på de forskellige trader her, og så kan du trykke på den her lille barter items. Og hvis du trykker på den, jamen så ser man alle de våben, ting du kan købe, som du faktisk kan få for andre ting, som du har fundet ind i en raid. Så hvis jeg for eksempel gerne vil have en granat, og jeg gider betale rubel for den, så hvis jeg har fundet to ES-lamper i stedet for, jamen så kan jeg tage de to ES-lamper fra min inventory, give til prepper og få den håndgranat tilbage. Hvis jeg vil have en AS-valg, jamen så skal jeg finde GM count, jeg skal finde en MAE, fire MAE's og to GM counts, jamen så kan jeg få en VSS-valg. Hvis jeg gerne vil have en kniv, jamen så er det to Aquamarines, og så er det to filtre. Hvis jeg gerne vil have en VSS eller en SV98, jamen så er det en pakke cigaretter, masser af pakke cigaretter. Så det er det, folkens, det handler om, ligesom stille og roligt og tjekke og være sikker på, hvordan det er, du køber ting. Hvordan du køber tingene. Hvad det er, du bruger. Hvad det er, man gerne vil have, og være sikker på, at du ikke kan få tingene billigere. Så det er meget, det handler om at være forsigtig, men ikke for forsigtig. Så hvis du gerne vil have noget, så køber du det selvfølgelig hurtigt. Om du vil have det hurtigt nu, eller om du lige hvis du gerne vil ind og farme for det. Altså du kunne farme for den her AK her. Den her AK, det eneste den kræver, det er en katstatue. Så hvis du finder en katstatue, så kan du få den AK-47. Eller du kunne lave den selv. Du kunne købe denne her for eksempel for 2 heste, og så måske købe selve silenceren eller suppressoren hos Gear for eksempel. Så ja, husk at tjekke folkens barter offers, fordi at, der kan I altså købe ting for ting, som I finder ud i verden, så man ikke behøver at bruge rubler. Yes. Skide godt. Der er mange nye i Escape from Tarkov, som spørger mig, hvad forskellen på en PMC er og en SCAF. En SCAF. En SCAF, det er en predetermined karakter, du kan gå og logge dig ind som. Det vil sige, en SCAF, det er faktisk en AI, som du tager kontrol over. En AI er predefined med loot, det vil sige, han kommer med random loot hver gang. Han er klar hver 20. minut, tror jeg er, i starten. Hver 20. minut kan du bruge en SCAF, så hvis du dør med en SCAF, så skal du vente 20 minutter. Forskellen på en SCAF og en PMC, det er, at PMC'en, det er dit eget loot. Det er din egen penge, du tager med ind. Hvis du looter, hvis du tager en rygsæk på, hvis du tager kits på, eller hvis du tager rigs på, du tager en skudsikker vest på, du tager en hjelm på, jamen så er det ud af din egen penge, du har betalt for de ting. Hvor at det vil sige, at hvis det er en SCAF, jamen så er du faktisk ikke noget at miste, fordi alt det loot, som SCAF'en har på sig, det har du fået gratis. En SCAF, han har en timer på 20 minutter, som jeg sagde. Hvis det er, at du er i et hideout, og du har et hideout, som jeg også kommer til at vise jer senere, så i hideoutet, der kan I gøre, at SCAF'ens timer kommer til at gå ned. Så jeg er helt nede på en 14 eller 15 minutter nu. Så det kan godt betale sig. I starten, der laver man rigtig mange SCAF runs, fordi man er lidt bange for at miste loot. SCAF'en er også god til at gå ud og finde loot på. Til gengæld, så har du ikke det, der hedder en gamma container eller en secure container, der gør, at du kan gemme dit loot, selvom du dør. Så en SCAF, der skal du være ekstra sikker, men til gengæld på en SCAF, så får du også så får du alt det gode. Og alle de, eller du får ikke alt det gode, du får, hvad du kan bære på dig, og du får ham gratis. Så det er faktisk et gratis run for dig hver 20. minut i starten, ikke? Og så hver 5. minut bliver det senere, så bliver det bedre. Det bliver bedre og bedre, jo mere du spiller spillet. Jo højere du får bygget dit hideout, jo bedre bliver din SCAF. Din PMC, som sagt, det er, ham tager du med ind. Det er din main karakter, som der også står under. Du tager selv det tøj på, du vil på ham. Du tager selv det våben på, du laver selv de ting. De har dog tags. En lille finte, jeg vil vise, det er, at måden, du kan kende forskel på, hvis du spiller som en SCAF, eller du spiller som en player, og du møder en anden player-SCAF. En player-SCAF, det vil sige, hvis jeg spiller som ham her, så vil jeg spille det, som der hedder en player-SCAF. En måde, man kan finde ud af, om SCAF'en var en bot, altså en normal AI-controlled, eller om det var en spiller, en player-SCAF, det er, at hvis du går ind i inventaren på en player-SCAF, og du ruller helt ned i bunden, og du ser hans tasker, og du ser hans hjelm og hans SCAF, hvis du ruller helt ned i bunden, og der er det, der hedder en pouch på en SCAF. Hvis der er det, der hedder en pouch,
jamen, så vil det sige, så er det en player scav. Det vil sige, så er det en anden spiller, der har spillet karakteren. Hvis der ikke er en pouch, så er det altså ikke, så er det ikke været en player scav. Så er det bare været en helt normal scav. Så det er ligesom det, der er forskellen på en PMC og en scav. Det er PMC'en, det er din egen karakter, som du selv bruger til at loot, til at give op og tage ind og nakke folk, hvor en scav, den kommer med helt random loot til dig hver gang. Men til gengæld, så kan du ikke forsikre dit loot for hver run. Så yes. Nu snakkede jeg om secure containers før. Os der har Edge of Darkness versionen, vi kalder det rigtig meget for en gamma container, eller en gamma case. Det rigtige hedder, det er faktisk en secure container. En secure container gør, at det er sådan en her, jeg har her. Og det gør, at alt som der bliver proppet ind i den, det kan man ikke miste. Selvom du dør, selvom internettet går, og du bliver disconnected, selvom, ja, hvad der sker, så kan du ikke miste det, som er i den container her. Til gengæld så kan du ikke smide våben ind, de er jo for store, hvis jeg tager en pistol. Du kan ikke smide våben ind i den, fordi der, i gamle dage, der kunne man godt, og så havde man en pistol derinde, og så når man blev venner med en eller anden, så vendte man ham ryggen, tog sin pistol frem, og så skød ham. Det kan du ikke længere. Du kan ikke længere bruge pistoler. Som sagt, det eneste, du kan have herinde, det er barter items, en masse attachments, undtagen et vis par attachments, dem kan du ikke have herinde længere. Der er nogle restriktioner på, hvad du kan tage ind i din gamma-container. Nu siger jeg gamma-container, fordi jeg har en gamma-container, men en secure-container hedder det. Men du ved bare du ved, hvad en gamma-container er, eller en secure-container er. En secure-container i sin helhed er, at du kan ikke miste ting, som ligger i den. Om det er, mens du er inde i et raid, og du finder en kat. Sig, du finder en kat, og du lægger en kat ind i her. Jamen, selvom du dør, eller hvad du gør, så vil du stadig have katten, når du kommer ud igen. Så husk altid at tage tingene ud, når I laver et nyt raid, og gør den klar til næste run. Fordi at alt, hvad du finder, og der er mange penge værd, det kan du smide altså ned i denne her, og så mister du dem ikke. Jeg gør det for eksempel rigtig meget, når jeg finder grafikkort inde i raids. Jamen, så skynder jeg mig at smide dem ned i min gamma-container, fordi så ved jeg, så har jeg lavet profit, eller lidt profit af hvad det antal tøj, jeg har på, og hvor meget det er gået for. Så en gamma-container eller en secure-container afhænger af størrelse, af hvilken version du har spillet. Så hvis du har den allerførste version, eller den allerstørste, jamen så har du kun en lille 4, eller hvad siger man, 2x1, eller 4x1, eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad de klods er, men du har en, hvor du kun er 4 i. Så du kan faktisk kun have 2 paracords, hvis du har den mindste version. Jo mere du bygger dig op, så får du en Epsilon. Til sidst, så når du køber den helt store version, Gamma Container, jamen så får du faktisk, så får du, Gamma Container er den største. Det er også den største version, der koster flest penge. Nogle folk siger, at det er lidt pay to win, andre folk de siger, at det er okay. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til. Jeg synes, det er okay, men det er ikke kun, fordi jeg har den. Men jeg synes også, det er godt at støtte spillet, fordi de har lavet et super fantastisk arbejde. Så men, folkens, det var en gamma container eller en secure container. Så hvis I ikke vil miste ting, så smid ting ned i en gamma container eller secure container, fordi at, så mister I dem ikke. Det er super fedt. Så har vi nøgler. Nøgler er godt, fordi at det åbner døre, åbner forskellige steder til forskellige ting, forskellige rum, hvor der er forskellige ting i. For eksempel så har jeg en masse nøgler her, som hedder, hvad det hedder, det er East Wing Rooms'ne, op til det, der hedder Resortet på Shoreline-mappen. Det vil sige, at alle de nøgler her åbner de forskellige rum ud fra, hvilke nøgler det er. Grunden til, at jeg har dem i min kasse lige her, det er, fordi jeg lige har lavet en masse Shoreline-runs. Det kan jeg vise jer hernede. Der har jeg alle de forskellige maps i Dogs Cases. Du kan se på Shoreline, der er der ikke noget i, for det er dem, jeg har. Reserve, der har jeg alle mine Reserve-nøgler. På Interchange, der har jeg alle mine Interchange-nøgler. Custom, har jeg alle mine Customs-nøgler. På Woods, der har jeg ikke nogen, for der har jeg ikke nogen. Og der har jeg heller ikke. Og nu bliver jeg lidt forvirret, fordi at hvor er alle mine... De ligger her i. Det er alle mine andre Reserve-nøgler. Men som I kan se, folkens... Det her, det er alle nøglerne, man kan bruge til de forskellige maps, som åbner en masse gode ting. Så er der nogle forskellige nøgler, som har nogle uses, som er gule. De fleste af dem er det, der hedder Marked Room. Det er ligesom, hvor der er nogle, nogle sterinlys, og der er sådan nogle pentagrammer på gulvet. Og derinde, der kan man altså få super godt loot. Du kan enten få en weapon case, som jeg har her. Du kan få andre vilde ting. Så man altid, folkens, altid søg jakker,
duffelbags, søg lig, der ligger på jorden, søg scavs, som du pløkker, fordi at, de kan alle sammen have en nøgle, og nøgler de er super fantastiske, så altid sørg for at samle nøgler op. Så, yes. I Escape from Tarkov, der finder man lidt forskellige ting. En af de vigtigste ting, man skal bruge i Escape from Tarkov, det er sgu nok det, der hedder ammunition. Ammunition, det er der forskellige kalibre af. Der er forskellige penetrationer. Penetrations skade, eller penetration, ja, penetrationer. Der er forskellige skader, og der er lidt forskellige ting, man skal tage sig af. Derfor så har jeg det, der hedder et Google Docs i beskrivelsen af videoen. Hvorpå jeg beskriver, eller hvorpå, hvor der står, hvilket er de bedste kugler, og hvilket er det bedste til at bruge til våben, og mod hvilket armor. Jeg kan give jer en lille beskrivelse, det er nok noget af det første ammunition, I kommer til at lære rigtig godt at kende. Det er det, der hedder PS og BS ammunition, det som går ind i en AK-47 eller en AKM. For eksempel det våben, som jeg har her. Det har et mag, der hedder 6L31. 6L31, det er et 60-round mag. Hvis jeg trykker modsat muskelkram på det, og jeg trykker linked search på det, så kommer vi ind, og så kan vi kigge her på armoren. Så kan vi se her, hvad for noget ammunition det er, de forskellige, eller hvad det er for noget ammunition, våbnet kan bruge. Eller ammunitionen kan gå i det magasin, og så magasinet kan selvfølgelig så op i våbnet. Det allerbedste ammunition, du kan få med den allerstørste penetration, det er det, der hedder 7N39 Egolnik Armor. Det er også noget af det allerdyreste, der er. Noget af det første, du kommer til at kende ved, når du skal spille Escape from Tarkov, og du kommer til at spille rigtig meget. Du kommer til at rigtig meget at køre med det ammunition, der hedder PS, til at starte med. PS armor, det er okay armor. Det er faktisk lort. Det er faktisk lort ammunition. Jeg kalder det armor, det er ikke lige med vilje at gøre det, men der er ammunition. PS ammunition, det er selvfølgelig godt nok til at kunne dræbe en. Hvis du skyder en i hovedet, så er det lige meget hvilken kugle du bruger, så vil personen selvfølgelig dø. PS har bare meget lavere penetration mod armor, end for eksempel BS har. BS, det er nok noget af det, som dem, som har fået lidt flere penge, de kører BS, de kører BT, de kører BP, alt det, der hedder FMJ, US, T, SP, HP, PP eller PRS, det er ikke god ammunition, og I kan også se priserne, hvis I kigger her på det her PRS ammo. Hvis du kigger på PS, det er det, som I kommer til at bruge rigtig meget i starten. Det koster 77 for en enkelt round. Hvis du så kigger på Egolnik, så koster en runde 595. Så der er stor forskel. Jeg kan lige vise jer nu hurtigt, hvordan det er, den ser ud. Det er armor chart der, og så kan jeg lige vise jer, hvad det er, at man kan bruge den til. Så hvis jeg lige går herover, og så vi trykker her, ud på denne her, smukke her, så kan I se her, denne her, den kommer jeg til at link til jer i beskrivelsen, men som I kan se her, rød til halvorange, det siger, don't expect to kill someone through that arm, det betyder, at ja, det siger, som det siger, gul, 3-4, the armor will stop quite a few of your bullets, så det er okay effektivt mod visse, armor personen har på. Og så er der det, der hedder 5-6, det har ingen problemer mod det. Så hvis vi for eksempel kigger på, nu tager vi et godt eksempel, nu tager vi en AK-47. Det her ammunition, der hedder PS, lige her, jeg lige prøve at zoome lidt ind. Det her, PS, 5,45 gange 39, det er det, de fleste AK-47 bruger. I kommer nok til at lege med det her ammunition i starten, der hedder PS armor. Som I kan se her, så har det 50 penetration, eller 50 flesh damage, 25 penetration skade. Og det vil sige, at mod level 1 armor, det kan I se herovre på den grønne. Det her, det er level 1, det er level 2, 3, 4 og 5, og så herude, helt herude, 6. Du kan se level 6 armor, der kan kuglerne slet ikke ryge igennem. Det kan de heller ikke ved level 5 armor. Level 4 armor, der kan den lige... Der, hvis du er heldig, rytter lige en enkelt kugle ud af de 200 skud ud i dit magasin. Level 4, eller level 3 armor, der er det okay. Og så bliver det nemmere. Level 2 armor og level 1 armor. Der er PS rigtig godt.
der giver det også en okay skade. Det er faktisk PS-armer, som har den højeste skade, eller en af de højeste skader, men samtidig kan penetrere både 1 og 2 og en lille smule 3'er. Så i starten, folkens, brug PS. Brug PS, fordi at PS, det hjælper. Det hjælper virkelig. Så det vil jeg bare lige sige, at det synes jeg, I burde gøre. I PS-armer, det er rimelig okay i starten. Når du så når videre op til, at når du har råd til at køre med andet end PS, så lad være med at køre PS. Så kører du BP, du kører BT, du kører BS, og du kører 739. Alt folkens, som starter med B, det bruger I. Hvis I finder kugler in-game, så tag dem med ud. Smid dem i jeres gamma-container, hvis det er det, I har brug for. I jeres secure-container, som vi snakkede om lige før. Altid brug BP, BT, BS eller 739, når det kommer til denne her slags ammunition. Hvis du så begynder at finde noget nyt, hvis du for eksempel begynder at køre med M4, hvis du begynder at køre med M14'er, hvis du begynder at køre med sådan nogle våben, så skal vi ned og kigge i det, der hedder 556x45, hvor det allerbedste med penetrationen, det er M999 eller 95, og det dårligste, det er det, der hedder War Mage. Så kan I se her, M885, det er sådan standarden også, hvor ligesom PS'en også ligger ammunitionsmæssigt. Det vil sige, at der har den 49 flash damage, det betyder, at den rammer for 49, så hvis din arm den har 31 HP, som de fleste arme har i Tarkov, og du rammer armen, jamen så tager den altså hele armen fra dig, hvis du rammer ham en gang, og du rammer ham godt, uden noget ammunition eller armer på selvfølgelig. Hvis han så har armer på, jamen så penetrerer den altså level 1 armer, og level 2 armer rimelig okay, men den penetrerer så ikke level 3 armer så godt, som den penetrerer level 2 armer. Så det er ligesom hele tiden at finde en balance på, hvad du vil have, og hvad du finder på, og hvad for nogle slags folk du kommer til at møde. Hvis jeg for eksempel spiller det map, der hedder Customs, der plejer folk at være nybegyndergearet til rimelig godt gearet. Så der tænker jeg, okay, hvis det er, at jeg skal have en chance, så skal jeg nok tage noget, der ikke penetrerer for meget. Fordi hvis jeg har det, der penetrerer alt for meget, jamen så har jeg også en lavere flash damage. Og det vil sige, at hvis jeg tager M995 armor, som har den allerhøjeste penetration i hele spillet, jamen så giver jeg også kun 41 skade per kugle. Så kan det faktisk bedre betale sig for mig at tage noget M8, eller M856 A1 armor med, fordi den har 51. Men den penetrerer også okay. Den penetrerer både level 1, 2, 3, 4 og lidt 5 og 6. En lille bitte smule. Så hellere, så du skal ligesom finde en flot balance. Det er en meget finskåren linje, som man skal balancere ved hele tiden, når det er. Så det er derfor, at der går meget in-depth i spillet. Men lige så snart du begynder at lære, hvilke kugler, som hører til hvad, jamen så er det skide let at finde ud af. Så altid brug den her tabel, folkens. Som I kan se, 6, det er det, der penetrerer allerbedst. Og så kan I kigge på den første linje her. Det er flash damage, det er hvor meget skade du giver per kugle. Og det her, det er penetrationen, nummer 2 linje her. Så ja, alle sammen. Det er ligesom armor i en nødskal. Og så er det faktisk op til jer selv at finde ud af, hvordan det er, man stille og roligt, hvordan I bygger selv videre på den viden, som jeg har givet til jer. Så yes. I Escape from Tarkov, der har du det fantastiske, at du har det, der hedder en Global Inventory. En Global Inventory, det er den, du har herude siden. Og igen, det afhænger af, hvor stor din Global Inventory er. Det afhænger meget af, hvilken version af Escape from Tarkov, du har købt. Jeg har købt den allerstørste version, så det vil sige, at jeg også får allermest plads. Igen, der kan folk argumentere for, om det er pay to win eller hvad det er. Men lige nu, så vil jeg altså fortælle jer, hvad det er, en Global Inventory er. En Global Inventory er, det er, hvad der siger, det er en global inventar, hvor at, du smider alle dine ting over, når du er færdig med et raid. Det er også her, hvor det er, at du smider ting over på din mand og er klar på et nyt raid. Så hvis jeg for eksempel gerne vil have nogle forskellige ting, jamen hvis jeg gerne vil have en skudsikker vest på, høretelefoner, en hjelm, jamen så tager jeg tingene og smider over på min karakter og giver min mand til næste raid her. Det er her altså, man gør de ting, det er her, man gør tingene. Man giver sin person. Det er her, du store dine items. Det er her, du finder ud af, hvordan dine ting skal ligge. Så herude i jeres globale inventar, det er nok det sted, som er vigtigst for jer, og det sted, som I nok kommer til at bruge allermest tid. I kommer til at spille rigtig meget Tetris, som vi plejer at kalde det i Tarkov Community. Det er, at man bruger det meget som Tetris, og prøver at få det til at se så godt ud som overhovedet muligt. Ja, altså, det er stille og roligt. Man bygger det op, som man gerne selv vil have det. Jeg har dog en lille finte og en fidus, som hvis I kan bruge den til noget, så tag den til jer, fordi at gør plads, folkens, herop i starten. Altid lav en lille smule mellemrum herop. Bare lige en smule.
om det bare lige, hvis jeg fjerner den her helt væk, også her, så lav cirka sådan den her. Og hvis man også lige fjerner de to IFAX her, så lav sådan et stykke her. Fordi så vil det sige, at når I er færdige med raid, så kan I bare holde alt inde, eller kontrol, eller hvilken knap der, og så bare trykke på alle tingene. Bum, bum. Så flyver tingene op allerøverst. Og det vil så sige, at det går jeg tusind, det går tusind gange hurtigere, når I så skal af med tingene igen, når I har været ude i et raid, og I så bare gerne vil ind og i gang med et nyt raid, så kan I bare lige hurtigt holde kontrol ind, og så trykke alle de ting ud, som du gerne, som du ikke vil have længere på, på din karakter. Så helt sikkert, det vil jeg i hvert fald sige, brug den, lav en lille plads herop, hvor det er, at tingene kan flyve ind, og så kan du bare hurtigt sælge dem igen, når du har brug for at sælge dem, i stedet for at du skal tage tingene ud og rulle ned med musen, og lægge tingene, hvor det er, at de skal lægges. Så er det langt lettere, langt lettere, bare at lave noget plads herop i toppen. Så ja, folkens, det er min idé til jer. Men en global inventar, det er hvad der er, det er. En global inventar, det er hvor alle dine ting ligger efter raids, det er hvor alle dine ting er, og hvor hele din inventar er faktisk, som du skal bruge. Det er også at store items og alle de andre gode ting og sager. Så folkens, brug den, men husk at prøve at gøre det så flot som overhovedet muligt, fordi I kommer til at bruge super lang tid herude. Yes, sir. I Escape from Tarkov, der har du lemmer. I normale andre spil, der har du bare et globalt liv. Et globalt health. Og det er, hvad du har. I Tarkov til gengæld, det har du ikke. I Tarkov, der har du lemmer. Der har du din ben, du har din stomach. Du har din øvre del af din stomach og din hals. Du har din højre arm og venstre arm. Du har dit hoved. Og de hver forskellige har forskellige... vitals har forskellige liv. Det er jo så ikke vitals. Det er jo så forskellige punkter liv. Du kan se, at mit hoved har 35 liv. Det er også det, der har mindst. Så hvis der bliver plukket i hovedet, jamen, så er jeg også død. Men mindre er der en, der skader mig for 34, så dør jeg ikke. Men super tæt på. Så folkens, det her, det bliver større og større. Det kan blive større og større, jeg er ret sikker på. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg leger lidt med ideen, og jeg synes, at jeg ser, at der er forandringer i nogle af tingene. Fra tider til anden, hvilket jeg ikke lige helt kan finde rundt i. Men jeg ved i hvert fald, at når det er, at I bliver skudt i højre arm, og I bliver skudt for 32 damage, eller I bliver skudt for den slags damage, jamen så er det altså hurtigt at tage noget healing. Så er det hurtigt at tage noget healing. Og så enten bare tryk på den og tryk use, eller tag selve healing og smid over på den ting, som mangler healing. Så folkens, sørg for, at altid lige en gang imellem at holde øje med jeres ting. Når det er, I bliver beskudt på, så vil der komme en mand, der svarer til ham her oppe i jeres venstre hjørne, bare meget mindre. Og så vil den ligesom lige give jer et lille hjælperåb til, hallo, din karakter er altså såret, og du skal altså til at bandage dig selv, eller du skal til at heal dig selv lidt, fordi han er low. Din ben, din arm, alle dine ting faktisk, de kan gå helt sorte. Det betyder, at de er ude af spillet. Det betyder, at du kan ikke rigtig bruge dem. Det betyder, at hvis du brækker begge ben, jamen, så halter du, og når du løber, så tager du skade. For at fikse det, så skal du enten bruge det, der hedder et CMS-kit, som kan lave et ben. Det eneste, et CMS-kit ikke kan lave, det er stomachen. Stomachen kan du ikke lave. Hvis du bliver plukket i stomachen, og din stomach den bliver sort, så betyder det, at der er hul i din mavesæk, og vand og alting løber ud, så din mad hernede og dine vitals de begynder at dræne ekstremt hurtigt. Så hvis det er, I bliver skudt i maven, så er det bare ud, find noget mad. Hvis I har en CMS-kit, så kan I ikke rigtig bruge det til noget, fordi at maven, der kan man ikke CMS'e. Så det er bare hurtigt ud af et raid, hvis det er, du bliver plukket i maven, og du ikke har nok mad eller det der med, mad eller drikke med. Hvis du bliver plukket i thorax, det kan du godt fikse med et CMS-kit. Hvis din thorax den bliver helt sort, så begynder han at hoste ekstremt meget, alle mulige andre ting. Skynd jer at CMS'e. Heal, bandage, alle de ting der. Hvis I bliver plukket i armen, og I lige pludselig bløder, jamen så brug bare en bandage til at stoppe blødningen, og så heal, hvad der er, der er blevet, hvad der selvfølgelig skal heale. Så hvis han har 60 HP, han bliver ramt, og han har 33 tilbage, jamen så bruger du lige bandagen på left arm i stedet for, fordi så, eller så bruger du bandagen på left arm, og det vil så sige, at det bliver bandaget op. Så hvis tingene ikke går sort, hvis I mister en arm, og den bliver sort, jamen... så begynder han at svæve, eller han begynder at svæve mere med våbnet. Det begynder at sway en lille smule mere. Hvis begge arme de rører, jamen så ser jeg god tur til at holde et rekylet
ordentligt, når det er, I skyder. Jeg siger god tur til at sigte ordentligt, fordi det kan I heller ikke ordentligt. Hvis benene rører, det er også noget af det mest irriterende, det er, fordi så kan I ikke løbe hurtigt, medmindre I lige popper en painkiller. Der ligger mange ting inde i det. Som I kan se, folkens, så er det super realistisk spil, og det, der sker så altså mange ting. Så brug tingene. Og ja, altså, stil spørgsmål, hvis I har spørgsmål. Kom ind på min Twitch, stil spørgsmål, skriv i chat, og jeg gør det bedste, jeg kan for at svare. Tusind tak, tusind tak. Vi tager næste, tænker jeg. Yes, sir. Vi har det, der hedder skills i Tarkov. Vi har endurance, vi har strength, vi har vitality, vi har health, vi har metabolism, vi har stress resistance, vi har perception, og vi har immunity. Vi har en masse ting, og de her masse ting her, de hjælper os faktisk ekstremt meget, folkens. De her skills her, dem leveler de automatisk, når I spiller. Jo mere I spiller, jo mere bliver de level up. Jo mere ting I bliver udsat for den konkrete ting, den konkrete skill, jo hurtigere leveler den, eller ikke jo hurtigere, jo hurtigere leveler den. For eksempel, hvis du bruger en pistol ekstremt meget, jamen så leveler din pistol, din pistol skill, der bliver levelet ekstremt hurtigt. Hvis det er, at jeres health, som jeg siger, det går op, der er lidt forskellige ting. Decrease dehydration, decrease energy, altså, det gør det lidt lettere for jer, og det er super vigtigt også at få levelet dem. Men det er ikke noget, som I skal, så I behøver ikke at sidde og cheese den, altså man kan cheese ting, man kan sidde med en økse og slå en i benet for at level en vis skill. Man kan gøre alle mulige forskellige dumme ting for ligesom at cheat det lidt, men det gør det sgu mindre sjovt, synes jeg personligt, og det er der også mange andre folk, der synes. Så bare spillet, og så bliver de her level op. Det giver jer forskellige ting. Det giver jer forskellige ting. Endurance, det giver increased stamina. Decrease jump drain, så når I hopper, så mister I mindre stamina. I kan holde vejret i længere tid. Altså, der er forskellige ting, så det er bare om at gå i gang og spille. Som I kan se her, så er der mange flere ting, som også vil komme videre i spillet. Det er jo fordi spillet stadig er i early access. Så ja, yeah. Eller det er det jo så. Jo, det er det. Early access beta, vil jeg sige. Så. Men det er ligesom, hvad skills det gør, folkens. Det er ligesom, hvad skills gør. Så dem leveler I bare automatisk, stille og roligt, når I spiller. Nu kommer vi til det spændende, og det er det, der hedder et hideout. Jeres hideout i starten, det er lige med 0. Det er lige med ingenting. Det er super kedeligt. Der er ikke rigtig noget. Der er skrald over det hele. Jo flere ting du så får levelet op, jamen jo bedre ting får du. Jo bedre ting kan du lave. Dit hideout er vigtigt. Der er nogle folk, der siger, at det er super vigtigt. Så er der andre folk, som siger, at det er okay, at man ikke behøver at være så vigtigt. Man bare spiller spillet og level det stille og roligt. Der er rigtig mange goder ved at til gengæld at level ens hideout. Ens hideout, det er ligesom ens base, hvor det er, at du får lidt forskellige ting for at lave ting. Det vil sige, at jeg ved, at, at hvis du laver din medstation op, jo højere level din medstation er, jamen jo hurtigere genererer den liv til dig, når du er ude af raids. Det vil sige, at hvis du er død i et raid, og du bare lader din karakter være, jamen så regenererer den her health station eller med station, den giver dig hurtigere liv, jo højere level den er. Du kan lave ting. Hvis jeg trykker på med station igen, så kan du se, så står der start ved de forskellige ting. Det vil sige, at jeg har en af de her meds, det vil sige, at jeg kan lave 3 oste. Hvis jeg har 2 meds og sådan en, 2 bandage, jamen så kan jeg lave en IFAC eller 2 IFACs. Hvis jeg har 5 meds, jamen så kan jeg lave et stort grizzly kit. Så man kan lave forskellige ting. Du kan crafte super mange ting. Hvis jeg trykker på heating, så den her, den giver mig energi. Den regeneration rate, den gør, at jeg får mere, jeg får flere ting. Energi kommer hurtigere op, selvfølgelig. Negative effects removal rate med 50%, minus 50%. Så du kan se, jo højere op tingene bliver i level, jo bedre ting får du ud af det. Som jeg sagde tidligere med den scav der, det er, at der er en ting herinde. Jeg kan ikke lige huske, hvad for en af dem det er, om det er security eller hvad det er. Der er en af dem, der gør, at jo højere level den er, jamen jo hurtigere er din her scav cooldown timer. Intelligence level 1 har jeg. Min scav cooldown timer er på minus 15% nu. Det betyder, at den går hurtigere. Så nu er den hurtigere om, at så når det er i stedet for 20 minutter, jamen så er det
hvad er det, 15 minutter eller 16 minutter, eller hvor lang tid det er. Så for at blive level 2, så kan man se, at så skal jeg have 3 intelligence folder, 3 USB flash drives, 4 de der, og så 4 hard flash drives, eller hvad det er. Og så trykker du bare upgrade, når du har de ting. Du kan se, der er et lille flueben ved de ting, som du har. Og så er det bare stille og roligt om at opgradere sit hideout stille og roligt. Brug de ting, man har. Husk at samle en masse lort op, fordi alle de ting, I samler op, dem skal I sikkert bruge til at lave noget i jeres hideout. Så der er en masse ting. I starten af wipes, der bliver det... Der er det dyre tingene i starten. For eksempel, hvis du skal finde... en skideflaske vand, eller hvis du skal finde nogle bolts, eller hvis du skal finde nogle wires. Jamen, wires er bare dyre generelt i starten, fordi i starten for at få level 2 eller level 3 ting, jamen der skal du bruge wires. Og selvfølgelig så går tingene for meget mere, når det er, at de er nye, og når det er, at der ikke er så mange af dem på markedet endnu. Til gengæld er de billige endnu, fordi at folk har ikke brug for dem lige så meget. Men I kan så gå ind i jeres hideout, og så kan I se på tingene. Kig på, hvad I har fået bygget. Gå ind i jeres senge. Kig på tingene og så videre. Og så videre. Som I kan se, så er jeg ikke heller ikke helt færdig med mine ting endnu. Jeg mangler stadig en god chat. Men jeg stresser heller ikke. Jeg hygger mig med spillet. Har det godt. Spiller en masse. Skyder en masse folk. Samler en masse loot op. Og bare har det suverænt. Yes. I Escape from Tarkov, folkens, der har I lidt forskellige ting. Hvis I har haft et super godt run, hvis I har løbet og løbet og løbet, og I har fået super mange gode ting, og I har fundet alle de bedste ting, eller hvis I bare har haft et super godt run, så skal I også have et sted, hvor det ikke kan slippe af, eller slippe afsted. Og derfor, så er der de maps her, som hjælper jer til at, ligesom at genkende stederne in-game. Der er ikke nogen maps in-game, som sådan rigtig kan hjælpe jer. Hvad der dog er, det er, at på internettet og andre ting, der har vi de maps her, som os alle spillere, vi bruger. Det her map, som du kigger på lige nu, det er customers mappet. Det vil sige, at hvis du nu befinder dig, nu finder vi et sted, hvor det er, vi siger, at du befinder dig. Så vi tænker, at mange gange så har vi et spawn herover ved broen, der hedder ved Junk Bridge. Der har vi et spawn. Godt. Så kan I se, alle de der grønne, sjove, runde nogen, det er et extraction. Og de extractions, de har forskellige navne. Du kan se herover, der er noget, der hedder Smuggler's Boat, heroppe. Hvis du er in-game, og du trykker på O to gange hurtigt, så kommer der en klokke frem, hvorpå der står, hvad klokken er, eller hvor lang tid der er tilbage af selve raidet. Og så står der nogle forskellige navne. Ved nogle af dem, der vil der være nogle spørgsmålstegn. Ved de spørgsmålstegn, det betyder, at... spørgsmålstegnene betyder, at det kun er måske, at extractet er åben. Smugglers boat er en af dem. Hvis du spawner helt ned i den anden, og du løber over, og du ser, at... eller hvis du trykker på O to gange, og du ser, at Smugglers Boat er åben, og du løber over til Smugglers Boat. Hvis der er en båd, hvor der er et campfire, der er ild i, og båden er der, jamen så vil det sige, at den er åben. Hvis det er, der ikke er det, og der ikke er noget campfire, jamen så er den ikke åben. Så der er nogle extracts på mapsene, som er 100% åben for det meste af tiden, og så er der andre extracts, hvor man skal være heldig. Et andet godt eksempel på at være heldig, det er Old Gas Station. Den har også et extraction point, men det er kun nogle gange, den er åben. Det samme med den, der hedder RUAF Roadblock, som ligger hernede. Det er også kun ren og skær held på, om den er åben. Så er der dem, der er faste, og det er Crossroads for eksempel. Den er fast. Et andet, som vil være fast, det er ZB 100, eller 1011, helt nede i højre hjørne. Så er der forskel fra det, der hedder et scav extract og et PMC extract. Det kan I se, når I er in-game. Hvis I trykker på O to gange, så vil det vise jer alle de extracts, som I har. Nogle med spørgsmålstegn, og som sagt, dem med spørgsmålstegn, det er kun måske de åbne. Dem, hvor der ikke er spørgsmålstegn, jamen de er altid åbne. Det jeg vil gøre, hvis jeg var jer, folkens, det er, hvis I vælger at spille på et map,
Det map, som jeg altid rekommenderer at spille på i starten, det er Customs. Så hvis I starter på Customs, lærer mappet at kende, spiller mappet, lærer mappet, som jeg lige sagde, looter det osv. Og så når I er færdige med at loot, og så skal I finde ud af, hvor I skal extracte det henne, for I skal ud af mappet med at loot. Så trykker I på O to gange, så finder I ud af, hvad der er åbent. Hvis den så siger Crossroads, jamen så skal du over til Crossroads, og så finder du Crossroads. Crossroads ligger hernede. Hvis vi så siger nu, at du befinder dig i dorms. Det er super let at kende. Hvis du bare lige paner 380 grader rundt, eller 360 grader rundt, lige kigger, hvordan ser mit område ud, så går du ind på internettet, finder det, der hedder dorms mappet, dorms 3D map, eller dorms online map, eller ikke, customs 3D map, escape from Tarkov. Finder du mappet, kigger, hvorhen du er, og så ligesom kigger du på mappet her, okay, men hvis jeg følger den vej ned her, og så til venstre, det er jo så til højre, fordi når du løber ned, så er det til højre og ned. Så løber du den vej ned, og så lige så stille og roligt, så finder du ud af, hvor du er, så begynder du at kunne genkende ting, så kommer du herned, så ser du, nå, der er en broen, der er broen der, okay, så løber du over broen, videre helt ned til Crossroads. Så det tager lige noget tid at vende sig til, men det er helt sikkert det værd. Man bliver bedre og bedre til tingene stille og roligt, så bare spil på mapsene, folkens. Kig på de maps her på min Discord-kanal, som jeg har lige her. Der finder du alle mapsene. Jeg har skrevet navne, så her der er Customs-mappet, her der er Factory-mappet. Der er nogle maps, der er super svære, så der er andre maps, som ikke er så svære. Interchange-mappet, det er et lidt mere kompliceret map, som man skal finde ud af. Så er der det, der hedder Reserve, hvilket er super let at finde ud af faktisk i forhold til de der forskellige extracts, der er. Så ja, folkens, det var faktisk sådan set det, tænker jeg, med hensyn til extractions. Så, yes sir. Der går mange ting ind i Tarkov, og en af de ting, som folk rigtig godt kan lide ved det spil her, det er den måde, man kan edit sin våben på. Man kan lave sin egen våben på. Hvis I kigger på den M4 her, som jeg har her, så kan I se, den har et foregrip på her. Den har et andet pistol grip. Den har et helt tredje stock. Og så har den altså også et sigte heroppe. Men så kan I se hernede i bunden, folkens. Så har vi en masse ting her. Inden for den boks her. Den her boks her, den viser jer, hvad det er, der sidder på våbnet. Hvis jeg nu ikke gider have det der grimme scope på, så tager jeg det. Så piller jeg det af. Og så har vi ikke et scope på mere. Hvis jeg heller ikke gider have foregrippet på, så piller jeg det også bare det af. Som I kan se her, folkens, så er der noget, der hedder vertikal recoil og horizontal recoil. Vi har også det, der hedder ergonomics. Jo flere ting, jeg smider på mit våben med attachments, jamen jo bedre bliver de stats, med mindre det er ting, der ødelægger det. Hvis jeg tager foregrippet på, jamen så får jeg 138 vertikal eller horizontal recoil, i stedet for 158. Min ergonomics, de skulle også meget gerne gå ned. De går ned til 70 fra 72. Der er så mange ting, man kan gøre i det spil her, og man kan lave. Du kan lave din våben, som de frister dig. Hvis du har en helt normal Sega her, så kan du lave den fuldstændig om til din måde, som du gerne vil have, at den her Sega skal se ud. Du kan lave alt om i det spil her. Og det er mange af de ting, at når man så går tilbage til andre spil, eller gamle spil, så savner man den her feature til at sidde og lave sin våben. Grunden til, at det spil her, det har fået så meget popularitet, det er, en af årsagerne til det, det er på den måde, at du kan lege med de våben her. De går ned i den mindste detalje. Hvis du piller pistol grippet af, så er der ikke noget pistol grip på. Den er så også blevet rød. Det betyder, at du ikke kan bruge den. Når du pistol grippet på igen, jamen så bliver det normal. Hvis du så til gengæld ikke gider at spille med et stok, jamen så tager du bare stokket af. Ja, det kan man godt. Du kan sagtens spille uden stok. Hvis du så ikke gider at have den her på heller ikke, så tager du da også bare den af. Hvis du ikke gider at have dustcover på, så tager du også bare den af. Så har du bare en lorte. En lortesækker. Så har du en dårlig sækker. Men så kan du smide tingene på igen, selvfølgelig. Og så har du en normal sækker. Men du kan også blive endnu mere sindssyg. Og du kan gøre endnu mere.
hvis du rigtig, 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 rigtig gerne vil have en god saga, og du gerne vil lave en helt saga til dig selv, jamen så kan du gå ind i det, der hedder Edit Preset. Herinde, der kommer din saga frem, som du har trykket på. Det vi vil gøre, det er, at vi kan tage alting af den. Vi kan tage hele lortet af den, af sagaen, så det bare bliver en normal kedelig saga. Eller det faktisk bare bliver det, der gør det, der hedder en saga. Det her, det er det, der gør, at et våben hedder en saga. Det er automatikken, der ligger i det her. Ud fra det her, der kan du bygge din helt egen saga. Helt egen saga. Godt. Du kan tage et stort magasin i. Yes, sir. Du kan smide en løddæmper på. Du kan lave en gasblok. En gasblok skal man have på. Du kan smide et rear sight på. Du kan smide et cover på. Du kan også smide et andet cover på. Det her cover, det er endnu bedre, fordi der er takker op på toppen, og det vil sige, at du kan smide et scope på. Du kan smide en ekstra, en forhøjning til dit scope, og så kan du smide et scope på. Bagpå, der kan du smide en stock på. PT1 stock. Du kan smide en af de, der man river tilbage fra blokken, hedder det. Du kan tage et grip på. Du kan tage et hangar på. På hangarter, så kommer der flere muligheder. Så kan du smide et rail under. Så kan du smide et RK2 på. Du kan lave et til rail på siden. På den side, der kan du smide en lampe. På den anden side, der kan du smide et rail på igen. Så på den side, der kan du smide en laser på. Og her, folkens, der har vi så selve sagaen, som vi lige har bygget. Det her, det gik fra at være en kedelig, grim saga, til et super fedt våben, som skyder super fucking hårdt, tror jeg, med de rigtige kugler. Du har masser af ammunition i, for du bruger et stort mag. Du har næsten ikke noget rekyl, fordi prøv at se, hvor lidt rekyl der er. Der er 37 vertikal rekyl, der er 156 horizontal. Det er faktisk okay. Økonomics er 51, det vil sige, at lige så snart du sigter, så flyver våbnet altså bare direkte op til dit øje, fordi så hurtigt er det. Våbnet er super fedt at sigte med, fordi det har et ekstremt godt sigtekorn. Men så tænker man, ved du hvad, det gider vi ikke. Det gider vi ikke. Det gider vi sgu ikke. Den her, men det gider vi ikke. Så laver du det bare på en helt ny måde. Så vælger du nogle nye ting. Lad os smide den der på. Jamen, så kan du smide nogle andre ting på. Man bestemmer selv, folkens, hvordan I vil bygge jeres våben med de ting, der er tilsvarende til det våben. Man kan lave det fra at være verdens mest kedeligste våben. Det er de fedeste våben, der er. Det er de fedeste våben. Du kan bygge det, som du selv vil. Her. Nyt igen. Som allerede sidder på. Du kan smide en lygte på igen, så der er to lygter på siden. Så blænder du folk, når du sigter ned af dit våben. Folkens, der er så mange ting, som I kan gøre i det spil her, som gør det så fedt. Igen har vi en ny saga. En anden slags saga, som blænder folk, når du sigter. Har et rigtig fedt scope-bone på toppen. Attachmentsene i det spil her gør det muligt at bygge alting, som du belærer, eller som du gerne vil have. Du gerne vil have et ekstremt fedt våben. Jamen, så er det det, du laver. Så er det det, du laver. Så er det det, du laver. Du laver, hvad du vil. Hvis jeg tager en guld TT, så kan jeg også lave en mulig sindssyg ting ved TT'en. Hvis jeg tager Aderen, den kan jeg gå fra at ligne det her gamle lort, til en helt ny Ader, som slet ikke ligner det her mere. Man kan gøre så mange ting, folkens. Du kan virkelig, du kan lave alt om. Du kan lave alt om i det spil her. Så længe du bare har fantasien til det, og det tillader dig at gøre det, så kan du lave det. Prøver vi at pille alt det her af, så skal jeg prøve at vise jer. Kan I huske, hvordan den gik? Det her, det er en normal ADAR. Det her, det er sådan en ADAR er. Det her, det er hvad der gør, at en ADAR er en ADAR. Hvordan den så bliver lavet, det er op til dig at bestemme. Vil du have sådan et her på i stedet for, så er det det, vi gør. Smider vi et 60 round mag i, så er det det, vi gør. Smider vi et pistol grip i på den her farve her, så gør vi det, vi gør. Man kan lave så mange ting. Du kan lave så mange ting, som du ønsker, og dit våben skal se ud. Du bestemmer, hvad du vil, og hvad du vil lave, og hvad du vil gøre.
og hvordan dine ting de skal se ud. Så folkens, jeg håber I nød det. Jeg håber at vi kommer til at få det fucking fantastisk Tarkov. Og så husk at stay safe. Og det var attachments, folkens. Det var attachments. Men folkens, det var også mig. Det var mig, Tarith. Hvis I nød videoen, så gå ind på twitch.tv/tarith2050. Husk at kigge på linksene i descriptionen. Tusind tak fordi I så videoen. Nu plejer jeg ikke at lave videoer på den her måde så meget. Jeg plejer ikke at lave videoer på den måde her faktisk. Jeg har tænkt mig at lave nogle loot runs, som også skal færdiggøres. Hvis I har lyst til at chatte, hvis I har lyst til at lave nogle andre ting, jamen så kom ind på min Twitch kanal. Kom ind og sidde og hygge, kom ind og sidde og skrive, kom ind og sidde og tale, kom ind og have det fucking hygge. Fordi at det er hvad vi har inde på min kanal i hvert fald. Og så må I have det fantastisk. Og så, så ses vi faktisk i det nye år. Hvis det er i det nye år, jamen tusind tak fordi du så videoen. Husk at subscribe, husk at like og husk at gøre alt det gode. Og så må I have det fantastisk. Tusind tak fordi I kiggede.